Mødet er åbnet. I dag er der følgende anmeldelse. Pelle Dragsted, Enhedslisten, Josefine Fock, Alternativet og Lisbeth Bech Poulsen, Socialistisk Folkeparti med flere. Beslutningsforslag nummer 158 om at trække aktstykke 116 af 14. juni 2017 om statens bloktilskud til kommunerne og regionerne med videre tilbage fra Finansudvalget. Titlen på den anmeldte sag vil fremgå af folketingstidende.dk. Det punkt, som er opført som nummer 1 på dagsordenen, kan kun med tingets samtykke behandles i dette møde. Afstemningen herom skal som bekendt foregå ved, at medlemmerne rejser sig op efter min anmodning. Jeg vil gerne bede Benny Engelbrecht og Erling Bonnesen om at forestå optællingen. Der stemmes først om samtykke. De medlemmer, der stemmer for samtykke, bedes rejse sig. Samtykke til tredje behandling. De medlemmer, der stemmer imod samtykke, bedes rejse sig. Tak. De medlemmer, der hverken stemmer for eller imod samtykke, bedes rejse sig. Tak. Og det kan være, at man har stemmerne eller stemmetallet. Tak for det. For stemte 78 og imod stemte 23. Samtykke er givet. Og så går vi videre til tredje behandling af lovforslag nummer 2. Nummer L215, forslag til lov om ændring af straffeloven af justitsministeren. Forhandlingen drejer sig i de første omgang om det stillede ændringsforslag. Ændringsforslagene kan kun med tingets samtykke behandles i dette møde. Hvis ingen gør indsigelser, så betragter jeg samtykket som givet. Og det er givet. Er der nogen, der ønsker at udtale sig? Da det ikke er tilfældet, er forhandlingen om ændringsforslagene sluttet, og vi går til afstemningen. Der stemmes først om ændringsforslag nummer 1 af Martin Henriksen, Dansk Folkeparti. De medlemmer, der stemmer for, bedes rejse sig. Tak for det. Og de medlemmer, der stemmer imod, bedes rejse sig. Tak for det. De medlemmer, der hverken stemmer for eller imod, bedes rejse sig. Tak. For stemte 78, imod stemte 23. Ændringsforslaget er vedtaget. Der stemmes om ændringsforslag nummer 2 af Martin Henriksen, Dansk Folkeparti. De medlemmer, der stemmer for, bedes rejse sig. Tak. De medlemmer, der stemmer imod, bedes rejse sig. Tak. De medlemmer, der hverken stemmer for eller imod, bedes rejse sig. For stemte 22, imod stemte 79. Ændringsforslaget er forkastet.
Der stemmes om ændringsforslag nummer 3 af justitsministeren, og de medlemmer, der stemmer for, bedes rejse sig. De medlemmer, der stemmer imod, bedes rejse sig. Tak. Og de medlemmer, der hverken stemmer for eller imod, bedes rejse sig. Tak. Tak for det. For stemte 52, imod stemte 49. Ændringsforslaget er vedtaget. Forhandlingerne drejer sig derefter om lovforslaget som helhed. Er der nogen, der ønsker at udtale sig om lovforslaget? Da det ikke er tilfældet, går vi til afstemning, og der stemmes om lovforslagets endelige vedtagelse. De medlemmer, der stemmer for, bedes rejse sig. Tak. Og de medlemmer, der stemmer imod, bedes rejse sig. Tak. De medlemmer, der hverken stemmer for eller imod, bedes rejse sig. Tak. Ja, afstemningen er slut. Uden snyd stemte 78 for, og uden snyd stemte 23 imod. Lovforslaget er vedtaget, og vil nu blive sendt til statsministeren. Og så er der ikke mere foretag i dette møde, og mens der endnu er ro i salen, så vil jeg godt tilføje, at det næste planlagte møde afholdes torsdag den 7. september 2017 kl. 10. Skulle det blive nødvendigt at indkalde Folketinget til yderligere møder, vil meddelelse om tidspunkt og dagsorden blive tilstillet medlemmerne skriftligt. Det forhold, at der foreløbig ikke er flere møder i salen, er som bekendt ikke ensbetydende med, at arbejdet ligger stille. Der vil som sædvanligt jævnligt være møder i Folketingets stående udvalg, ligesom der vil være andre arrangementer, som medlemmerne er engageret i. Det vil jeg sagt for at imødegå den opfattelse, at mødefrihed i salen er ensbetydende med en tidlig sommerferie. Og så ønsker jeg alle medlemmer en god og aktiv sommer, og samtidig så vil jeg godt takke alle ansatte på Christiansborg for deres indsats i det forløbne folketingsår. Rigtig god sommer til alle, og så er mødet hævet.